din måde at starte statsministerembedet på, ikke? Mm-hmm. var jo egentlig ganske fint forstået på den måde, at... Nej, ved du, hvordan jeg faktisk startede? Nej. Det har jeg ikke fortalt til nogen. Altså, vi er folketingsvalg, mm-hmm. ikke? Og så forhandlede vi længe om forståelsespartiet. Ja, det gjorde jeg godt nok, ja. Mm-hmm. Så dannede vi regering, og så tog jeg ned til Angela Merkel som noget af det første. Mm. Tyske kansler? Yes. Og så skulle vi gå i sådan, altså, sådan lidt militær parade. Og for pressen og sådan noget? Nej, ja. Og man afspiller nationalmelodien. Det er sådan en meget flot ceremoni. Og det gik fint, og jeg var til møde ved kansleren også. Og så heldigvis først på det tidspunkt, da jeg lige er landet og sætter mig ind i bilen, der revner mine bukser. Nej! Foran eller bagpå? Bagpå. Om det havde jo været... Det havde været så meget pompt og pragt. Også fordi vi jo faktisk... Altså, vi jo faktisk den dag sidder ned. Jeg ved ikke, om du har set billederne. Altså, jeg bliver modtaget... Nej, hvis jeg havde set billederne, hvis dine bukser de var revnet bag. Det kan jeg sige. Faktisk sidder vi ned, og jeg tænkte... Hvad skulle man have gjort, hvis det skete? Skulle man så gå videre med stolen? Eller? også fordi lyden... Hvad vil koden for være det hos PET, tænker jeg? Der er koden, det er med Red Rose, eller et eller jeg ved det ikke, hvad det så er. Så det var faktisk sådan, jeg startede som statsminister. Bukserne er ikke revnet siden. Og har man lige smidt ud, og jeg har købt nye. Jeg er ked af det. Jamen, det er trænt. Har man ekstra bukser med nu? Fra nu af, så har man ekstra bukser i ministerbilen. Fra nu af er der altid ekstra bukser med. Modtaget. Yes.